Så er jeg op igen. Min morgenvideo er oppe. Den er 20 år. Så der er lang tid til der er lang tid til midnat her. Jeg vil lige åbne computeren op her. Så vi går og slår fra. Jeg lå og så det der Star Trek i går. Sent så. Men det er lang tid, bare klokken, jeg skulle se det på klokken 9 om morgenen, så til langt ud på aften, det overgår jeg så næsten ikke. Så spændende er den altså ikke. Så den er okay, men så spændende er den altså ikke, at man vil bruge hele dagen på det. Der er en masse nye serier. Shamara. 8 episoder, der er sådan en ny en her. Der er en masse nye hele tiden. Det går jeg glip af, jeg ligger og kigger på sådan noget gammel møg der. Ej, det er ikke gammel møg, men det er mega gammel. Det er sådan helt grumset. Gammel og grumset video, ligesom mit videokamera her. Sådan noget gammelt, så er det bare lige 20 år ældre. Så. Men den er enormt lang, jeg kan ikke rigtig komme igennem den. Fordi den er så lang, jeg har kun nået til episode 13. Men at på et eller andet tidspunkt bliver færdig, så må jeg, eller jeg kommer ikke til at se den igen nogensinde da. Den er simpelthen for lang, jeg så skulle det være, når jeg bliver 80, ligger syg i min seng og 80 år gammel og sådan noget. Og vil se alle Star Trek igen og sådan noget, bliver på. Der er simpelthen så meget andet på, der er sådan nogle super flotte serier på Netflix, så der er ikke nogen grund til at bruge flere år i sit liv. Man skal se den sammen med noget andet. Serien er så lang, man skal se de der Star Trek, mens man ser noget andet noget ved siden af. Man skal se to forskellige ting, man skal ikke bare se den der, fordi så kommer man ikke til at se andet end et helt år eller sådan noget. Så man kan se de der Star Trek over et par år, der, mens man ser en mulig andet på Netflix. Men det er ikke sikkert, at nogen man bliver færdig, fordi der er altså næsten 600 episoder der. Så hvis man kun ser et episode om dagen og sådan noget, så er det altså snakker vi om 2 år. Så det ene episode hver dag, det er jo så cirka hver dag, så det er jo så næsten 2 år. Så det er jo ligesom mit liv og med min gæld og sådan noget. Men det er så mandag i dag. Nej, det er ligesom mit liv og mit gæld, der bare går over flere hundrede dage, og så er der ikke sket noget alligevel. Desværre, så, men altså. Jeg burde jo så være færdig med de der lån for sommer, men det burde jo ske noget andet i mit liv, end jeg bare går op og betaler mine lån. Så nej, jeg burde jo være færdig med det lån, jo, så, og så har jeg de der lidt penge ekstra om måneden, jo, om det er nok til, men så har jeg så nok penge til mad og sådan. Og så er der også snart forår, om 2 måneder er det forår, så. Så må jeg jo ligge og se Star Trek 2 måneder endnu. Så jeg vil sådan set bare gå i seng igen. Jeg gider ikke uploade noget lige nu.